I dag spiller vi streamer live, hvor vi faktisk får så mange subs, at vi overgår Danmarks største streamer. Så med at det bliver mega sjovt, så begynder jeg også på dagens subscriber. Så hvis du har lyst til at være dagens subscriber, som ham her mega store fan af Judix, husk at gå ned og skrive en kommentar og være subscribet. Det vil i hvert fald betyde rigtig meget. Og tillykke til mega store fan af Judix. Lad os komme ind i video. Sidste gang vi spillede streamer live, der fik jeg det her vanvittige hus. Siden sidst, der har jeg skaffet en masse penge og følgere. Som I kan se, så har jeg 50.000 coins, og så har jeg 1.600 subscribers, hvilket er rimelig, rimelig godt. I dag, der skal vi altså videre. Jeg har altså skaffet en masse, spillet en del, og vi skal videre fra det her dårlige, dårlige hus, og så skal vi over til en endnu større mansion. Altså det her det er for fattigt til os. Vi skal simpelthen have det bedste af det bedste. 15.000 koster det. Og så får vi altså vores... Altså det her det ser jo sindssygt ud. Det er virkelig et fedt hus. Så vi skal altså bare betale her. Og så opgraderer vi altså hus lige nu. Jeg ved simpelthen ikke hvad der sker. Pleasant Park stod der det. Eller Pleasant Place tror jeg. Et eller andet. Okay. Sikke en opgradering. Sikke en opgradering, vi har fået os her. Det her, det er simpelthen vores nye hus. What? Okay, vi skal ind og tjekke det ud. Det er en kæmpe, kæmpe opgradering. Det er 2 etagers, eller hvad? Okay. Vi har, der er et kontor herinde, i hvert fald. Vi har vores egen terrasse. Eller altan hedder det. Lad os se her. Hvor er det vi er værelse henne? Se. Ej, er okay. What? Okay, det er kæmpe det her. Det er virkelig kæmpe. Men vi kan ikke engang finde vores værelse. Er det her? Nej, det er køkkenet, der er herinde. Det er kæmpe. Og vores egen garage. Det er cool. Det er virkelig cool. Hvor er det vi har værelse henne? Er det ovenpå? Det må det nærmest være. Jeg tror, vi har fundet det her. What? What? Det her, det ser jo sindssygt ud. Okay, vi skal lige have opgraderet hele setup'et. Hvad er det? Jeg kan ikke engang huske. Okay, vi ved, hvor keyboardet er. Hvor er det, vi har lampen henne? Vi ved, hvor musen skal være. Lampen. Nå ja, jeg ved også, hvor skærmene skal være. Headsettet. Hvor skal headsettet være? Der skal det være. Okay. Og hvad er det her? Lampen. Er det lampen, der skal være her? Det er det ikke engang. Hvad er det så? Det er PC'en måske. Okay, jeg kan ikke engang huske, hvor vi skal stille de forskellige ting. Okay. Hvad er det her? Skal controlleren være her? Vi kan ikke engang placere det. Det er lidt skørt. Hvorfor kan vi ikke få lov til det? Eller har jeg bare fuldstændig placeret forkert? Åh, sådan der. Lad os se. Sådan der. Og hvor er det, vi skal... har controlleren her, og vi har endnu flere ting inden i inventoryen. Lad os se her. Hvad er det, hvor har vi højtaler? Er det her om bagved? Højtaler her. Og så har vi facecamet, og så har vi lyset, og det skal være lige der. Det her er vores setup. What, det ser fedt ud. Det ser mega fedt ud. Okay, vi skal altså også prøve, og så se, hvad vi kan købe. Jeg tror faktisk, vi allerede kan opgradere vores setup. Og vi har faktisk shoppen herovre. Så vi skal altså skynde os over og se hvad vi kan købe. Derudover så kan vi spille et nyt spil. Jeg tror ikke jeg viste det sidste gang, men så var der noget der hed Diamond Hunt. Og det er egentlig så det jeg har brugt til at skaffe rigtig mange af de her penge. Men jeg tror jeg ødelagt spillet, det der hedder Diamond Hunt. Så jeg ville ønske jeg kunne vise jer det, men det kan vi ikke rigtig. Okay, det koster 50.000. Og så får vi vores egen ø. Okay, det er jo for sindssygt. Det er for sindssygt. What? Det er vanvittigt. Det er vi nødt til at få. Lad os se her. Okay, hvor er det? Okay, vi har alle tingene næsten. Vi kan få en triple monitor. Vi kan få en ekstra skærm. Det køber vi. Og så får vi et rigtig gaming chair. Og hvad er det her? Soundproofing. What? Og games shelf. Okay, det er nice nok. Lad os se, har vi så købt alt allerede? Det tror jeg faktisk. Vi skal altså over og se vores gamer setup nu. Hvordan har vi allerede så vilde ting? Vi skal i hvert fald over og så få det her placeret. Og så er vi allerede halvvejs til at komme videre til næste. Det går sindssygt stærkt. Hold op.
Okay, lad os se her. Ny gamerstol. Og så skal vi have, hvad var det her? Det var noget sound, eller noget til væggen, ikke? Er det ikke det her, der er til væggen? Okay, måske... Nå nej, det er selvfølgelig spillet. Lad os se, skærmen. Og så det her soundproofing. What? Det her, det ser jo sindssygt ud. Prøv lige at se det her. Så, altså, vi er nødt til at tage et spil. Altså, det her, det er det vildeste gamersetup. Altså, jeg skal have sådan noget her i virkeligheden. Det ser da mega sindssygt ud, og man kan få alle mulige farver til bordet. Lad os se her. Okay, hvad? Det her, det er så det nye spil. Jeg har ingen anelse om, hvad det er for noget. Okay. It's now playing moderation shooter. Okay, jeg tror, vi skal skyde de der knapper. Altså, eller hvad? Nej, vi skal skyde dem her. Okay, hvad gør den røde? Må vi ikke skyde de grønne, eller hvad? Åh, okay, vi skal kun skyde de røde. Det er derfor. Okay, det giver mere mening. What, vi får mange subs? Det er jo helt vildt. Vi skal kun skyde de røde. Kun skyde de røde. Der. Der. Åh, nej. Okay. Prøv lige, jeg ved ikke, om I kan høre lydene, men der kommer så mange følgere ind. Hvor mange følgere fik vi af det der? Vi fik mange, gjorde vi ikke det? 53, og så fik vi 3.455. Okay, vi kommer hurtigt videre. Vi skal altså op til den næste. Altså, vi skal have vores egen ø. Vi tager altså endnu et af det her game. Der er noget TNT run i sidste level. Det er vi altså nødt til at prøve. Det er virkelig cool det her. Lad os se her, nu har vi i hvert fald en anelse om, hvad det her går ud på. Vi skal altså ikke skyde de grønne, selvom at, jeg ved ikke om det gav mening, men det virkede som om, at jeg gjorde det rigtigt, men det gjorde jeg så ikke. Der kommer ingen rød. Ej, der er en rød oven i den grønne der. Jamen, ved du hvad, så skyder vi ikke den. Sådan der. Okay, vi får dem alle sammen. Eller hvad? Oj, okay. Så svært er det virkelig ikke. Ej, vi skød lige en grøn en. Ej, jeg skød endnu en grøn en. Ej, det er ikke helt heldigt. Der. Oh. Okay, jeg nåede at få dem alle sammen der. What, der spawner mange røde. Hvad sker der? Okay. Hvad er det her? Community event. Nå, så kan man vælge. Vi skal bare have nogle følgere, det er da helt sikkert. Så kan vi vælge, om vi vil have nogle følgere, eller vi bare vil have en masse penge. Og vi vil selvfølgelig have 200 ekstra følgere. Det giver da god mening. Lad os se, hvor meget får vi? Vi får næsten 3.500. Vi er 2 kroner fra. Det er det bedste, jeg har fået indtil videre. Jo højere level vi ligesom har vores gamer setup, desto flere penge får vi egentlig. Det er lidt skørt, men sådan er det i hvert fald. Cool. Vi har altså også 47 sekunder ud af de her games, vi har til at klare det her. Vi får bare sub. Altså det er jo virkelig skørt. Bare det var sådan rigtigt. Det vil jeg i hvert fald ikke klage over. Men så nemt er det ikke. Så nemt er det virkelig ikke. Og så her, vi skal altså ramme de her røde. Der er også en rød oven i den der grønne en. Ej, der er 2 røde der. De var oven i hinanden. Ej, der er også 2 røde oven i hinanden her. Ej, der er også en der. Ej, der er mange røde. Ej, okay. Lige være lidt bedre. Fik vi mere end 53? Det burde vi. Kom så. Vi får 57. Okay, det er jo sindssygt godt. Man skal også tænke på, at subscribers på Twitch, det her er jo en Twitch streamer live, der er subscribers meget, meget svære at få. Og det er jo dem, man betaler penge for. Altså, du betaler jo et månedligt abonnement for at være subscriber. Så det er rimelig sindssygt at have næsten 2.000 subscribers på Twitch. Så altså, vi er jo blandt de helt store danske, hvis vi havde det. Det er da helt sikkert. Jeg tror kun, der er én dansk streamer med mere end 2.000 subscribers. Så hvis vi kommer over ham, så må vi jo være de største, ikke? Det er jo sådan der. Vi skal ikke skyde de grønne. Ikke skyde de grønne. Sådan der. Okay, vi klarer det sygt godt lige nu. Lad os lige få den der røde ryddet. Åh nej. Oj, jeg fik den. Jeg fik den anden der. Oj. Der er også en rød bag ved den der. Den kan jeg ikke få lov til at skyde, så. Oj. Der kommer sindssygt mange røde igennem. Vi skal bare have følgere, ellers så skulle vi vælge den her med coins, men der mister vi følgere. Så det gider vi ikke. Lad os se her. Vi mister 2.000
men vi tjener altså også en masse følgere, og jeg tror, det giver bedre i det længere løb, fordi vores penge stiger også. Så jeg tænker, det er det bedste. Vi får næsten 4.000, hver gang vi tager det her spil. Det går mega godt. Kom så, lad os prøve det her. Vi er så tæt på at kunne komme videre og til at få vores egen ø. Altså, det er jo sindssygt. Så har vi nærmest gennemført det. Vi får dem alle sammen. Oj, nej, jeg skød en subscriber. Vi får dem alle sammen. Oj, der kommer to der. To rød. Okay, vi nåede ikke at få dem. Man kan virkelig ikke nå at spænde buen, inden at de kommer. Så der kommer altså nogen ned. Okay. Var godt klaret vi os der. Vi fik, hvor mange følger har fået mere end før. Nej, okay, det er faktisk noget af det dårligste. Men vi har altså fået 4.000 den her gang, og det er fordi, vi har flere følgere. Det tror jeg i hvert fald, det er. Det er jo virkelig godt. Så det skal vi bare blive ved med. Vi har altså 2.200. Det er kun den grønne. Det er jo mega godt, det her. Vi får bare følgere. Jeg behøver sikkert gøre noget lige nu. Ej, hvor er det fedt. Hvad sker der for det? Ej, okay, nu kommer der noget. Meget nemt indtil videre. Nej, der er en. Og der er også en mere. Nu kommer de. De kommer lige så roligt. Jeg sagde det for tidligt. Ja, så. Okay, det er mega god til det her. Mega god til lige nu. Og vi kan ikke rigtig. Vi er bare nødt til at skyde. Ja. Sådan der. Og, øj. Der kommer ingen røde ind. Det er jo mega heldigt. Det var jeg mega god til. Okay, det her burde være den bedste. Det burde virkelig være den bedste. Og det er det i den grad også. Vi fik 69. Og 4.078. Vi er så tæt på. Vi skal virkelig kun spille. Måske to spil. 1-2 spil af det her. Og så kan vi komme videre. Det er jo sindssygt. Lad os gøre det. Lad os se her. Shooters. Moderation shooter. Og så. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke om. Så kan vi. Vi kan prøve at se. Jeg tror det koster rigtig meget. At få os det bedste gamer setup. Efterfølgende. Men det må vi lige prøve at se til. Det kostede ikke særlig meget faktisk at få udstyret i det her level. Altså med det nye hus. Der kostede det 7.000 eller sådan noget kun. Tror jeg vi brugte bare på det der gamerudstyr. Vi fik virkelig mange ting for pengene. Så nu må vi se. Det er lige før at de kommer ind. De har røde nogen. Jeg tror jeg har ladet en komme ind den her gang. Der kommer i hvert fald to. Den der kan jeg i hvert fald ikke nå. Og den der kan jeg heller ikke nå. Jo, jeg nåede det. Eller gjorde jeg? Det ved jeg ikke. Lad os se her, hvor meget får vi new subscribers. Og vi får nok ikke 69. 56 får vi. Og 41.000. Ej, det er så heldigt. Vi er lige præcis rød. Vi skal altså bare over og købe os videre. Det skal vi. Lad os se her. Over til shoppen. Vi har lige præcis råd. Men vi har 1 krone tilbage. Hvad er chancen? Hvad er chancen? Fedt. Lad os se her. Vi skal i hvert fald ind her. Og så kan vi komme videre. Får vi så vores egen ø? Det virker sindssygt, hvis der. Der. Og Massive Mansion får vi simpelthen adgang til. Det er vores egen ø, ser det ud til. Ej. Hvor er det vildt, det her. Det er jo sindssygt. Og så har vi alle vores ting her. Okay, lad os gå ind og finde gamers setup'et. Hvor er det? Der er køkken her. Se, der er en dobbeltseng der. Bibliotek her. Okay. Og hvor vi på vej hen. Kæmpe spisesal her. Og noget lækker stue. Værk. Okay, hvor er det, vi er på vej hen? Nå ja, vi kommer ovenpå. Det er nok ovenpå. Lad os se her. Ja, det er så. Ej, hvor er det fedt. Med kæmpe udsigt og det hele. Altså det her. Man kunne ikke bede om noget bedre i hvert fald. Lad os se her, vi skal i hvert fald have sat det hele op. Sætter lige tastaturet. Hvor er det, vi har lampen henne? Hvad er det her? Det er mikrofonen. Så har vi. Så har vi computeren her. Så har vi. Er det det her? Ja. Og så den der shell. Se, højtalerne, de var her. Ja. Og hvad havde vi ellers? Vi havde mikrofonen og
eller webcamet var det så, og lysholder. Det her er simpelthen vores gamer setup. Prøv lige at se. Det er virkelig smukt. Og så har vi altså lige herude har vi simpelthen vores egen helikopter landingsplads og udsigten ud over det hele. Det her, det er for sindssygt. Lad os lige prøve at løbe ned og se, hvad vi kan nu her. Har vi gennemført det nu? Eller er der mere? Det er vi simpelthen nødt til at kigge på. Shop. Hvad sker der her? Der er mere. Der er simpelthen mere. 40.000. 15.000. 12.000. 45.000. 28.000. Det er vi nødt til at gemme til næste episode. Simpelthen, det her, det er for sindssygt. I hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I gad og smid meget gerne et kæmpe like, hvis I havde lyst til at bo i sådan en her mansion. Det er i hvert fald rimelig, rimelig cool. Og hvis I vil se mere, så selvfølgelig også smid et like og skriv det ned i kommentarfeltet, hvad vi skal købe som den første ting inde i shoppen. Så måske vælger jeg jeres kommentar, og så får I selvfølgelig et lille bitte shoutout. Og ellers, så glæder jeg mig egentlig bare til, at vi ses næste gang. Hej alle sammen.